velkommen til denne udgave af Agri Tech Media. I denne udgave der befinder vi os på det vestlige Sjælland. Vi skal nemlig ind og møde Niels Pedersen. I kender ham nok som Mr. Axial Flow. Det har I vist fået døbt ham i op til flere sammenhænge her på Agri Tech Media. Det skal ikke handle om Axial Flow, den her udgave. Det skal handle om, hvad Niels han bruger tiden på, når han ikke sidder på en Axial Flow. Og den bruger han blandt andet her på familiens ejendom, hvor han, som man ser, nærmest har fået indrettet sig et museum. Og museet det har i den grad omdrejningspunkt omkring Farmel. Det er sådan, at Farmel her i 2023 har 100 års jubilæum. Og den her film, det skal være lidt en hyldest til Farmel. Derfor så er jeg taget på besøg her ved Niels, hvor Niels og familien råder over knap 50 Farmel-traktor. Og Niels står herinde, han har nemlig fundet nogle helt specielle Farmel-traktor frem, som vi lige snakker lidt om. Og på den måde så får vi fejret, at Farmel har 100 års jubilæum her i 2023. Og du kan komme med. Det hele sker efter en kort reklamepause. Vi ses lige om lidt. Too many days in the darkness, without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. I see you broken and beat. Goddag, Niels. Hej, Morten. Nå, så står vi her i Farmaland, kan vi godt kalde det. Yes, jeg er helt i julestemning. Ja, det kan jeg se, at du er på en juletræ. Juletræ, ja. Og nissehue på traktoren, hvis det nu skulle være. Ja, lige præcis. Og Niels, grunden til, at vi mødes her, det er jo fordi 2023 har været lidt specielt år, når vi siger Farmal. Yes, det er lige præcis rigtigt. Og, og 2023 betyder, at det var 100 år siden, at Farmal blev introduceret i USA 1923. Ja. Der kom den, der hed Farmal Regular frem, som kom til at ændre landbrugets måde at producere afgrøder på helt sindssygt meget. Og det synes jeg måske lidt, vi skulle fejre i dag. Men når vi nu kigger på, altså i 1923 var der jo ikke rigtig nogen farmel i Danmark. Det var jo først noget, der kom. Hvornår? Med de model her, eller hvordan? Ja, altså det er jo nok mest kendt for i forbindelse med Marshallhjælpen. Der kom der rigtig mange farmaler til Danmark. Selvfølgelig var de her tidligere, ingen tvivl om det. Men Marshallhjælpen satte virkelig skub i at få farmaler til Danmark. Og til dem følger der nu ikke helt lige med på Marshallhjælpen. Hvad var det nu, det var? Det var jo efter 2. verdenskrig, hvor vi skulle have bygget Europa op igen. Ja, lige præcis. Så vil USA jo selvfølgelig støtte det europæiske kontinent med alle mulige ting. Ikke bare landbrugsting, men også alle mulige andre ting. Men Marshall, jeg tror nok, du er en general Marshall. Det må jeg hjælpe mig med, jeg ved det, som egentlig sørger for, at vi fik noget hjælp i form af blandt andet traktorer og redskaber osv. Og de traktorer, der blandt andet kom, hvad var det, var for nogen? Det er dem, der står her. Man kan sige, ud af de her knap 50 traktorer, I er til at stå her på gården, der har du så udvalgt nogle farmel, der måske skiller sig lidt mere ud end andre. Ja, jeg har udvalgt to, og jeg skal nok sige med det samme, at de her er selvfølgelig ikke lige præcis fra Marshallhjælpen, nej. Men de er jo egentlig, de ligner. Fordi Raymond Lowy var en designer, der var ansat hos International Harvester, og han designede egentlig den farmal, I ser her på det, du viser. Og nu siger du, Raymond her, han er jo en ikonisk designer. Ja, han er faktisk kendt for mange ting. Ja, han har ikke kun designet farmal. Hvad er det mere, han har designet sådan ikoniske ting ved IH? Blandt andet Air Force One. Ja. Det er selvfølgelig ikke hos IH, men han har designet logoet. Jeg skulle lige sige IH-logoet, som lige faktisk kan ses her. IH står selvfølgelig, som mange ved, for International Harvester, den verdensomspændende høstkoncern, men det viser jo egentlig også manden, der sidder bag på traktoren. Hvis man tager sådan en traktor her og filmer bagfra, så kan man se manden, der sidder, altså i det symboliserer hovedet, og resten af i det, det er jo kroppen, flesh and bone, kan man sige, og så er de sorte, det er jo hjulene. Nemlig. Så han har virkelig, virkelig været en interessant designer. Han har jo været ansat mange forskellige steder efterfølgende, industriel designer, også biler har han designet, han har virkelig
har sat sit aftryk på moderne design. Men han har sat aftryk på, hvordan farmen den kom til at se ud. Ja, det her flotte med linjerne her og den flotte køler her, ikke også, selvom man kan sige, at det var ganske enkelt, men man skal tænke på, at de første farmer, der blev introduceret, det var egentlig bare produceret med en aksel og en gearkasse og en motor, og ikke tænkt overhovedet på et design. Nej, det var det ikke. Så det gjorde han her, og det var dem, der kom i forbindelse med Marshallhjælpen. Det var model, altså Emmer. De hed de amerikanske Emmer. De her, det er faktisk nogle engelsk producerede Emmer. Den her, den er fra 56 cirka, sådan som jeg lige husker det. Ja. Så det er jo noget efter Marshallhjælpen. Ja. Men man begyndte at producere farmaltraktorerne, og det var kun Emmeren i England på fabrikken i Doncaster. Og det er derfor, de hedder B? Ja, lige præcis. Så British M, og D står for en diesel. Og super, det er så fordi, den lige har fået lidt ekstra hester og lidt større motor og sådan noget, ikke også? Så... Og den her fabrik i England, den er jo ret berømt. Hvad er det, den har lavet af traktorer sådan i senere tid? Ja, altså i senere tid, så kan vi jo snakke om nogle Maxum og 5100-serien sluttede af med at lave, og de har selvfølgelig MX 135 og så videre deroppe af, så de er jo rigtig været kendt for at give masse hjælp til landbruget på den måde med gode traktorer. Yes, det er nemlig rigtigt. Og det her med Doncaster, for det vender vi lidt tilbage til, fordi der var noget med noget frasalg, det tager vi senere. Yes. Niels, hvis vi lige dvæler lidt ved de her farm, eller hvad var det så, der gjorde, at den her blev populær i Danmark? Jamen, det er jo selvfølgelig, fordi det er en IH. Nej, brug nu. Jeg ved godt, det er ikke så godt. Nej, men det, der var med farmaltraktoren, altså farmal var jo egentlig det her med farm all. Ja. Det var jo det her med, at du kunne justere for- og bagaksel ind, så det passer i rækkeafgrøder, for eksempel. Ja. Men ellers så var, når vi kigger her på dieselmodellen, så var det jo den stærke motor, ikke også? Altså, det er 50 hest, du lige pludselig har. Glødrørsmotor, som altså starter på glødrør, ikke også? Hvor vi arbejder om forkammeret, og så slår til diesel. Eller ikke slår til diesel, altså bare går i gang på diesel. Ja, lige præcis. Jeg siger bare, fordi amerikanske, de startede på benzin, det er derfor, jeg siger det på en måde. Mm. Ellers så var det jo selvfølgelig, at du havde en femtrins transmission. Ja. Det var lidt imponerende, et bakgear. Og så havde du faktisk fået et uafhængigt hydrauliksystem. Ja. Fordi på de gamle farmaler, der havde du et hydrauliksystem, som var trukket efter koblingen, så hvis du koblede ud, så var der ikke noget hydraulik bagtil. Det var lidt kedeligt. Den her, den er uafhængig hydraulik. Dog har den ikke uafhængig P2 endnu. Okay. Ja. Men det har den her så fået med et eftermonteringskit. Det her håndtag gør faktisk, at du kan slå P2'en til og fra, eller slå fremkørslen fra, og så kan du stadigvæk holde tærskeværket, køre den vejtaskerne og presse, hvad du gør. Det var smart, så du er egentlig allerførst, der fik uafhængig P2 i virkeligheden. Okay. Ja. Ellers så har den selvfølgelig også påbygget lift. Det kan vi selvfølgelig lige se her, hvor jeg står. Ja. Men liften var også interessant. Den kunne løfte helt tons. Det var rigtig flot. Ja, det var meget for den. Ja, det var det. Ja. Og trækbommen sad faktisk i liften, så du kunne også løfte og sænke trækbommen, så du lige kunne få den til at passe med en vogn. Ja. Det var super smart. Men ellers så var der jo ikke det helt store økonomi i den. Altså, du skulle træde op bagfra på et jernsæde. Nu har du så lagt en pude på den her, så du lige fik lidt blødere at sidde på. Ja. Ja. Lige præcis. Og ellers så, der var jo ikke meget tænkt på føreren på det tidspunkt. Bestemt ikke. Det var der ikke. Men det er en traktor, som for mange betød meget, fordi det var en stor traktor, den kunne trække en 3-fodet 12-tommeplov eller 4-fodet 12-tommeplov formentlig også. Det ved min far lidt bedre af alt det der, han har jo kørt med dem. Ja. Men det var en stærk traktor. Hvis vi lige drejer hen imod den, du står ved siden af her, fordi det er faktisk den samme model med samme fordel, som jeg lige nævnt, men det var en benzinmotor. Mm. Super BM'eren var faktisk nogle af de sidste, de lavede med benzinmotor. Fordi i Danmark var man jo stille og roligt på vej over mod dieselmotorerne. Men også der i 56 kunne du faktisk stadig købe en benzintraktor i den størrelse. Og det var klart, den var da også tørstig, når den skulle yde de her 50 hest på benzin. Ja. Så det var også symbolet på, at nu overgik vi fra benzin til diesel. Det er også derfor, jeg synes, de her to traktorer måske er lidt sjove. Det symboliserer ret fint, hvordan... hvordan det, der er sket en ændring i den måde, man drev landbruget på. Ja. Her ved siden af det, der står så en Farmel A Super. Ja, altså grunden til, at jeg lige tage den her med, det var fordi, at Farmal udvalgte modellerne bestod af rigtig mange modeller. Det var ikke bare Farmal M'erne eller nu her BM'erne. Det var også mindre. Altså mange kender jo Kuben, for eksempel Farmal Kub, ikke også? Den længst producerede Farmal-model overhovedet. Det var fra 47 til 79. Den blev produceret rigtig, rigtig mange år. Men der var jo mange mindre Farmal også. For eksempel den her Super A. Den havde jo sideforskudt betjening, kan man sige. Man sad jo skævt for resten af kroppen, så man kunne kigge ned i afgrøderne, når man kørte og rensede, hvad man nu gjorde.
Og her på bordet, Niels, der står der jo nogle lidt større farmel. Ja, det er modeller, men det er modeller af en større farmel. Ja, lige præcis. Nu er vi kommet lidt væk fra de der 50 hestes traktorer. Mm. Og i forbindelse med 100 års jubilæum for farmel, så har vi jo faktisk udgivet nogle modeller. Ja, for jeg kan se, det er sådan en fin kasse. Prøv lige at lukke låget på den ene der. Man kan se, ja, det er jo med det fine 100 års farmel logo det hele. Ja. Farmel 1066. Men det er jo ægte amerikanere, de to her. Ja. Det er de. Den ene af dem var faktisk ret kendt i Danmark alligevel. Det var den første farmal af de større modeller, der kom til Danmark, 806'eren. Ja, okay. Tilfældigvis kan vi måske godt gå over og filme en nu, hvis det skulle være. Nå, der står måske en bag. Ja, det kunne godt være en her. Ja, fordi det leder os ind på det næste, Niels, fordi de her farmal her, det er jo ikke sådan, at de bliver produceret op til. Hvornår? Ja, jeg mener, det er omkring 74-75. Nu må ikke hænge mig helt op på det, men det er deromkring, der stopper farmalnavnet ved at være en del af produktionen af traktorer. Ja. Det forsvinder ret hurtigt ud af europæiske produktion, og tyskerne forsvinder det endnu hurtigere fra. Den sidste engelsk producerede farmal, det var 450'eren. Okay. Jeg tror, det var sådan i starten af 70'erne, den røg ud. Og tyskerne var meget tidligt ud og væk med farmalnavnet. Ja. Men amerikanerne blev ved. Amerikanerne blev ved. Og nogle af de traktorer står hernede bagved. Skal vi lige prøve at gå ned og se, hvad det er, der gemmer sig? Fordi nu bliver det jo lidt større end de traktorer, vi har set indtil nu. Ja, fordi en ting er at kigge på flotte modeller, men det er også sjovt at se på de rigtige modeller. Ja. Vi kunne måske lige gøre et stop her. Jeg ved ikke, om du lige kan komme igennem. Kan vi nemt. Hvis vi nu tager den, der står her. Ja. Det er en farmal 966. Ja. Det var ikke det, man egentlig plejer at kalde dem. Men det var stadigvæk en, der bar navnet farmal. Du havde stadig de justerbare aksler på den. Mm. Nu fivestrækket her, det var lidt svært at justere. Der kunne man selvfølgelig vinde og dreje rem, eller hvad hedder det, hjul eller forhjul. Eller fælgen, det vil jeg sige, ja. For der står jo internationalt på den. Mm. Men farmalnavnet gemmer sig hernede nu, og det var en af de sidste modeller, der bar farmalnavnet. Okay. Ja. Til gengæld var det også den største farmal, der nogensinde kom til Danmark. Den havde de der godt 100 heste, 120 heste måske, jeg kan ikke huske det, men det er omkring 600 motor, 414 kubiktommer. Og det var en af dem, der var med til at gøre dansk landbrug endnu større, ikke? At kunne køre med de store femfoderplove og brede hav og alt det der. Ja. Så den var ret kendt her i Danmark. Med svensk førerhus på, Harreførerhus. Mm. Super komfort med varme og det hele i, så det var helt perfekt. Men vi kan jo lige vende os om og kigge på et par af de andre. Nu skal du lige passe på for at se den her. Sådan der, ja. Ja, ja. Men det, der er måske også interessant, det er dem, der står herovre. Vi kan lige tage det, der hedder 806'eren, som vi viste på modellen over på bordet. Den her model, ja. Den har der bare kabine på. Ja. Yes, den har også en svensk kabine. Det er Klippan Førerhus. Men 806'eren var egentlig den første farmal, der kom til Danmark igen, efter vi havde set emmerne og så videre. Lige pludselig havde vi jo fat i en stor 600 motor med direkte indsprøjtning. Der var ikke nogen gløderør noget på. Der var servostyring på den også, og der var powershift gear. Den var meget forud for sin tid. 806'eren, den havde jo, altså efter amerikansk termer var det jo 80 hest på trækbom og 6 cylindre. Ah, okay. Og så en diesel. Men der er ingen tvivl om, jamen det her det er en farmal. Ja, det står. McCormick International Farmal. Vi har hele Mulle Chausner, og igen, den havde justerbart en eller anden. Det er også derfor, lygterne egentlig sad her på sådan en her. Ah, der findes også nogen, der bare hedder International, og der sad lygterne ude i grillen. Okay. Men her der havde man jo, så man kunne lyse ned, hvis man skulle bruge den til arregravgrøder. Hvis vi vender os om, så har vi egentlig den største farmal, der nogensinde er blevet produceret. Ja. Det er det, der hedder en 1568'er. Den har jo en V8-motor, som er jo lidt speciel, må man sige, på en traktor. Den havde faktisk en, vi kan ikke kalde det en tvilling, men en bror, der hed 1566, der havde en 600 motor. Den havde lige lidt flere hest. En 436-tomme motor. Men den her er jo lidt sjov, fordi den har V8-motor. Det er jo ikke så tit, man ser en traktor med det. Den her har også farmalnavne, men det er jo efterhånden lidt svært at se på den her. Men der står farmal hernede under. Man kan lige skimpe det. Ja, og det var også, inden de her kom, så i en Black Stripe-udgave også, og der forsvandt farmalnavne. Der var det væk. Der fandtes farmalnavne ikke mere. Så det er også en af de sidste med farmalnavne. Og skal vi lige have med, hvorfor det hænger et australsk flag på den? Det får jeg egentlig hentet hjem fra Australien. Sådan der. Ja, det var en, vi havde på vores farm nede i Australien. Og vi synes jo, det var lidt synd, den skulle blive dernede, så den kunne lige så godt komme med hjem. Og man kan også se, at hjulmonteringen er jo lidt specielt på den. Det er nogle gode ballondæk, der er på. Ja. Og så er den jo selvfølgelig også uden fivestræk. Det var jo ikke så meget, de kørte med det dernede. Den har fået et amerikansk førerhus, det er jo sådan noget, vi også er meget interesseret i. Hvor dørene født åbner den rigtige vej, det var jo et problem. Åh, ja. Ja, vi åbner op, så vi stairway to heaven, som vi siger. Ja.
Men en ganske speciel traktor, ja, og meget anvendelig i Australien til de forhold, de havde dernede, eller har dernede. Og nu kan vi så lige tage næsten, når vi nu står her, fordi hvis vi nu lige går herover til den her, når der nu står både McCormick International Farmel, hvad var det, der skete? Ja, vi har McCormick-navnet her, yes. Ja, fordi det er jo sådan, at nu her, nu står vi her på Farmel 100 års jubilæumsår, ja. Og nu er Farmel tilbage igen, vi kan sige, men det var jo væk nogle år. Ja. Nu er der jo mange ting, vi kan snakke om her. Altså, da Farmal-navnet røg ud der, med den model, vi lige kiggede på før, der midt i 70'erne, så var Farmal-navnet faktisk væk fra landbruget rigtig, rigtig mange år. Men så skete der egentlig det, at Farmal-navnet var selvfølgelig beskyttet og gemt af os. Men dengang er man egentlig solgt, eller blev slået sammen med New Holland, så det blev til Case IH, eller hvad hedder det? CNH. Case CNH, ja, lige præcis. Tak, Morten. Og den kan vi lige tage, fordi det var lidt af det, der skete der i 1999. 99, lige præcis. 99, ja. Yes. Fordi nu snakker vi før om Doncaster-fabrikken i England. Ja, ja. Dengang, at det kom til at se CNH, der skulle man jo sælge nogle fabrikker fra på grund af konkurrencemyndighederne. Yes. Og der solgte man jo. Blandt andet Doncaster-fabrikken. Yes, og en fabrik i Canada og en fabrik i Frankrig også. Mm. Så der var lidt der, og der solgte man selvfølgelig McCormick-navnet. For det er lige præcis det, og det er derfor, at der kom nogle McCormick-traktorer til at køre, der lignede en Casio MX'er. Yes, lige præcis, fordi de overtog den produktion, der var der. Det er det, og de overtog både navnet og... Ja, og produktionen generelt set. Og de overtog faktisk også Farmal-navnet i Europa. Ja. Og det var lidt sjovt, og en historie, jeg ikke helt har styr på, men jeg siger det alligevel. Ja. Men det har vi så senere fået tilbage igen, Farmal-navnet hos KCH. Og heller ikke hænge mig helt op på tallet, men omkring 2009-10 stykker, der begynder vi at introducere Farmal-traktor igen. Så det vil sige, der er en pause på cirka 35 år, plus minus, hvor Farmal-navnet ikke rigtig har været eksisterende i vores portefølje. Men siden da har Farmal-navnet jo så været her, og om noget specielt, så på Agritechnica kunne vi jo så introducere en rigtig, rigtig spændende Farmal med elektrisk, altså en rent elektrisk Farmal-traktor. Mm-hmm. Så der er sket rigtig meget med Farmal-navnet igen inden for landbruget de senere år. Så det er lidt spændende at være med til os. Som sagt, det er, som du siger, ja, det er nok mest høstmaskiner, jeg har i hovedet. Men jeg er også interesseret i historien, og derfor synes jeg, det er lidt spændende, at vi lige kan lave et juleindslag med det her. Så. Lige præcis med Farmal og det 100 års jubilæum. Og McCormick. Her har vi alle navnene simpelthen på den her. McCormick, en snærkestående Farmal. Det, vi lige givet den gas. Så, og I håber på at få frontgitteret faktisk, for det ikke skal være løgn. Og den nyeste Farmal-medlem i Casio-familien, ja, den blev præsenteret på Agritechnica 2023. Og der er tale om en 100% elektrisk traktor. Men der er faktisk også tale om en traktor med sensor og teknologi til at køre autonom, altså uden en chauffør. Men jeg tænker, vi vender tilbage til Farmal 75C anno 2024, når den lander i Danmark i løbet af 2024. Niels, den her imponerende samling, I har på knap 50 traktorer, skal vi ikke lige prøve at løbe den igennem? Det kan være, at der er nogle nedfaldspunkter jo, i samlingen. Jo, vi går den her vej ned og kigger. Ja, lad os gøre det. Vi kan nok ikke nå gælde dem alle sammen, men du kunne godt være, at der skilte sig lidt ud. Ja. Vi snakker jo Farmal, kan man sige. Det er Farmal. Jeg begynder lige her. Det er ikke en Farmal i den forstand. Det er en 514'er. Men den var lavet som Farmal i USA, og det var lidt en traktor, der kom ind midt i det hele, fordi at man især dels i Tyskland manglede en lidt større traktor end de der 40 hestes traktor, de havde der. Så importerede man 514'eren i international modellen, men den havde nemlig servostyring og mekanisk powershift-gear, som var rigtig, rigtig smart. Den er lidt speciel, der er ikke kørt sindssygt mange af dem i Danmark, men passer lidt med 414'eren, som står her ved siden af. 414, 514 og så 614, du kan se lige om lidt. Den her 414, det var faktisk den allerførste, der blev solgt fra Mørkøv Maskinforretning. Den allerførste 414-traktor, så den er også lidt speciel her i familien. Altså, nu vil vi lige snakke om 414, 514 og 614. Det var der. Ja, 614, det er stadigvæk en gløderørsmotor, en 281 kubiktomme traktor. 61 hest giver den jo ud fra modelnavnet. Stor, stærk traktor, der simpelthen kunne trække en pokkers masse. Det var en af de allersidste gange, de brugte den her motor. Fordi den, der står lige bagved her, hvis du kan få det med, den hed så 634. Det er jo en ny udgave, lidt bedre førerhus, nogle servostyring blandt andet også. Og så var det slut med at bruge den her motor med gløderør og sådan noget. Så, men lad os gå ind ved siden af og kigge. Ja. Hvor mange år har I brugt på, som de har traktet sammen, Niels? Ah, det er jo, som jeg lidt kan sige, det er, at vi jo altid haft dem faktisk. Vi har haft dem for nye af, mange af dem. Ja, okay. Men nej, selvfølgelig har vi også samlet, men det er jo gennem de sidste 30-40 år, kan man sige, at det er sket. Hvad vil jeg slå ned på herinde? Det er jo, jeg synes måske, at den her, det er også, nu vi snakker rigtig meget, model eller BM'erne. Mm. Det, der er specielt ved den her, det er jo nok et typisk tegn på, at det er lidt svært at filme her. Men den er så gammel, den her, at den har faktisk ikke uafhængig hydraulik. Hvis man kobler ud på den her, så virker liften ikke.
Det var ikke så smart. Men den er lidt sjov også. Yes, vi går lidt videre. Som sagt, vi skal ikke trætne folk alt for meget med gamle farmaltraktorer. Men herinde gemmer sig også lidt en perle. Fordi det er faktisk en tysk farmal. En DF hed den. Der står også tydeligvis Farmal Diesel her foran. Lidt speciel en også. Bygget med en gammel transmission fra de helt gamle Farmal-traktorer også. Men selvfølgelig ikke som en Farmal-udgave i den forstand. Der var ikke, jo, du kunne godt justere aksler og sådan noget på den. Det var ikke nogen, man typisk så i Danmark så meget. Der var nogle enkelte. Den her, den kommer fra Sverige oprindeligt. Blev importeret dertil. Men meget fint design, ikke? Lidt Raymond Loewy også jo, hvis man vil sige. Raymond Loewy. Det her, det er en Farmal 450'er. De var ikke originalt importeret til Danmark, men den her, der blev importeret fra USA. Og det, der var lidt specielt ved den her, det er jo også, det er en traktor, som kan rigtig, rigtig mange ting. Den har blandt andet servostyringen, den har, hvad hedder det, powershift-gearet og uafhængig PTO selvfølgelig. Men det, der også er specielt ved den her, det er, at den faktisk starter på benzin og slår på diesel. Så den er også lidt sjov, lidt en hybridtraktor, kan man sige. Den kan lidt af det hele, ikke også? Ja. Men selvfølgelig skal den arbejde på diesel. Men den er nem at starte de kolde vinterdage på benzin, og så slår på diesel bagefter. Rigtig spændende traktor også. Det er en Farmal H. Farmal H'en var jo også rigtig, rigtig kendt her i Danmark. Der har også kørt virkelig mange af dem. Nu ved jeg godt, at vi er fokuseret på M'eren. Men Farmal H'en så man også typisk med samlet forhjul. Vi har ikke nogen her med samlet forhjul, desværre. Men man kan se den her med bred forestilling og noget af et sindrigt styresystem, må man nok sige. Men typisk Farmal med justerbare foraksel, man sidder højt, bagaksel også. Hvis nu man lige kigger ved siden af her, så har man faktisk brugeren. Eller hvad man nu kalder det. Det er faktisk den samme motor, samme transmission. Det er hele meget det samme, men det her, det er en international i stedet for. Så det var faktisk en lavere model. En, der var beregnet til at trække et eller andet og med en hav, eller hvad man nu vil. Så samme hestekræfter det hele. Så det er faktisk en til to traktorer? Faktisk som fuldstændig ens, bare fuldstændig forskellige af udseende. Ja. Give up the fight. I see you broken and beat.